Jeg er taget til Nykøbing i den vestlige del af Sjælland. Nykøbing Sjælland er en charmerende lille ferieby med lidt over 5.000 indbyggere. På gågaden ligger bøf og salat. Her drømmer ejeren Henrik om at servere bøffer til byens borgere. Men det bliver ved drømmen, for kunderne holder sig væk, og nu har Henrik mistet gejsten. Menukortet er ikke udskiftet de sidste 8 år, og med over 30 retter på kortet har rutinens magt overtaget køkkenet. Det skal der laves om på, hvis bøf og salat skal overleve. Jeg har nu 5 dage til at hjælpe Henrik med at vende både gæsterne og gejsten tilbage. Jeg er bare i chok over, hvor skidt det er. Det vil du gerne give 208 kroner for? Det er sgu lidt klamt at se på. De er jo helt grønne, de kartofler der. Det der, det er jo 4 dage gammelt, ikke? Ja. Jeg vil gerne bede om at rejse og forlade restaurant. Jeg er i Nykøbing Sjælland. Cirka en times kørsel fra København. Og jeg skal på restaurant Bøf og Salat. Jeg glæder mig til. Hej. Henrik. Goddag her. Henrik på 47 år er ejer og kok. Jamen, jeg vil gøre alt for at overleve. Jeg kan ikke fortsætte ret lang tid, så kommer skattefar efter mig. Jeg forventer, at han ringer på et eller andet tidspunkt. Velkommen. Tak. Sylvia. Ja. Sylvia er tjener, og hun hjælper dagligt Henrik i restauranten. En dårlig dag, det er, når der ikke er nogen kunder. For man vil da hellere have noget at lave, for dagen bliver jo for lang, når man skal bare gå her og dule rundt, ikke? Hvad er favorit af forretterne? Ja, det er rejekoktelen og sneglen. Hvad gør den en god rejekoktel? Den er bare god. Ved du hvad, jeg tror, så tager jeg både en rejekoktel og jeg tager snegle i hvidløgsmør. Ja. Og bare komme med dem samtidig. Fordi jeg er mega sulten. Og så tror jeg, jeg tager en oksemørbrad, 200 gram. Rødvindssovs, pebersovs, bernæse. Den er hjemmelavet. Og viskesovs. Bernæsen er hjemmelavet? Ja. Okay. Den er bare forbundet. Så de andre ikke hjemmelavet? Jo. Okay. Og så er der bakke kartoffel, pomfritter, råstegte kartofler og hvide kartofler. Ja. Kan ikke bare få det hele? Jo. Hver sovs og hver kartoffel? Jo. Ja. Tak. Jeg synes, det er besynderligt, at jeg har fået lov at bestille mad og alt muligt, men jeg er ikke blevet spurgt om, hvad jeg vil drikke. Ja. Den er simpelthen så vinende kold, at det er svært at smage noget. Men altså, det er rejer, iceberg salat og Thousand Island. 3 købeprodukter, der bliver blandet sammen. Og det er også købebrød, det kan man se. Må jeg ikke få et glas vand eller noget? Jo. Skål. Tak. Sig mig, har I alkohol i den her bevatning? Ja. Hvad har jeg mulighed? Jamen, der er fadøl, Classic og Tuborg. Og på flaske, vin. Har I vin på flaske? Ja, men der er også vin. Vil du søge vores vinkort? Det vil være rart. Ja. Hold da op. Tak. Altså, man får næsten lyst til at sige undskyld, jeg forstyrrer. Jeg er ikke færdig med den, men tag den bare. Det er okay. Ja. Altså, det ser jo autentisk ud. Siden er varm. Snegle kan være fantastisk, men det er jo ikke meningen, at man skal skære rå hvidløg og lægge det ovenpå. De skal ikke dræbe alt, sådan så at vi har fuldstændig smadret af hvidløg i munden. Nej, tak. Den så lovende ud. Nu må vi se, om de har lyst til at sælge mig et glas rødvin. Eller ej. Mm.
Hvad er det, der er kommet på bøffen her? Kan du ikke se, hvad jeg mener? Ja. Den er også sådan helt... Det er ikke så lækkert, det der, hva'? Jamen, den har stået op af bøffen der. Også det der? Det er saften fra bøffen. Okay. Jeg er lidt i chok. Altså, det er skræmmende at tænke, at den tallerken, jeg sidder med lige nu, en bagt kartoffel, en oksemad på 200 gram, som jeg kan se her med mit blotte øje, der er ikke 200 gram bøf der. Og så en sovs. Det koster 248 kroner. Det er whisky, men jeg kan ikke smage det. Frygtelig bærnæs. Rostig kartoffel, mørk og... Altså... Den smager heller ikke godt. Det må så være en rød bøf. Kødet er tørt og trævlet. Jeg må ud til ham. Tak for mad. Stoler du på mig? Selvfølgelig. Godt. Selvfølgelig gør jeg det. Er du ikke sød at lukke øjnene, og så lad dem forblive lukket? Og så har jeg tænkt mig at lade dig prøve at smage noget. Er du okay? Ja. Jeg skal nok sige til, når den kommer. Og du må ikke åbne øjnene, vel? Overhovedet ikke. Nej, godt. Ja. Smager det lækkert? Det kunne nok smage bedre, ja. Nå, men jeg spørger, er det lækkert? Nej, så må jeg nok sige nej. Okay, tak. Da. Er den sovs lækker? Nej. Nej. Godt. Og madame? Må jeg høre? Vil I synes, det var en skøn sovs at få til jeres bøf? Nej. Okay, I må godt åbne øjnene. Når man har en restaurant, så gør man det med ambitionen om at give folk en ekstra oplevelse. Det er pinligt, at man selv skal bede om vand. Tænk, at der ikke engang bliver spurgt... Det var mig, der glemte det. Ja, tænk, at man ikke engang bliver spurgt, om man vil have et glas hvidvin eller en øl til forretten. Jeg plejer også at spørge. Tænk, at jeg skal spørge om et vinkort selv. Tænk, at jeg ikke engang bliver spurgt, hvordan bøffen skal steges. Det virker som et sted, der har givet op. Og jeg vil umiddelbart ikke have lyst til at skulle betale 248 kroner for noget, der er så jammerligt. Jeg er bare i chok over, hvor skidt det er. Jeg tror, jeg vil gå, og så kommer jeg tilbage i morgen. Og så må vi tale noget mere om det, ikke? Tak for i dag. Okay. Jeg vil faktisk sige, at jeg nægter at betale. Jeg er målløs. Det var virkelig et udbrændt menneske, jeg mødte i går. Henrik, han er punkteret. Jeg tror, jeg skal ind og pisse noget energi i ham og finde ud af, om resten af kortet det er lige så tavligt som det, jeg fik i går. Godmorgen. Så er du i gang? Ja. Hvor lang tid tager det at gøre klar for dig nu? Det tager halv time. Okay. Jeg skal bare have varme af den der. Den er simpelthen tilberedt. Og hvad hvis du ikke sælger den? Jamen, det gør jeg da forhåbentlig. Men hvad jeg siger ikke sælger, så ryger den ud eller laver biksemad af den. Okay. Jeg sad i går, og så tænkte jeg, hvis man bare kigger på dit aftenkort, så har du helt vildt mange ting på. Der er 28 retter, ikke? Men det kan du sagtens magte som ene mand ude i køkkenet? Ja, altså når det er bakket op, ja. Nu skal det ikke være nogen hemmelighed. Jeg synes, det var ret tavligt i går, ikke? Så jeg har lyst til at give dig en chance igen. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at se alle retter. Sæt i gang. Okay. Klokken er præcis 11. Vinge? Ja. Godt. Og jeg har en time og et kvarter. Godt. Det var så tavligt, det jeg fik i går, at jeg har simpelthen lyst til at se hele kortet, om det holder samme niveau under bæltestedet. Derudover så 28 retter for én mand i en restaurant. Det er voldsomt mange retter. Så jeg har behov for at se, hvor lang tid vil det tage at få det her frem. Nå, jeg var lige inde og kigge i restauranten også. Hvad er dagens kage? Det er de to der. Okay, chokoladekage og citronmåne. Bananasplit, creme brulee med is. Citronfromage med flødeskum, og så vaniljeis med jordbær. Det vil sige, du har 32 retter. Ja. Det glæder jeg mig til. Du siger bare til, når du er klar.
Men det er stort set nu. Så du har sat det hele op på små 20 minutter? Der er jo ikke så meget i gryderne. Nej. Og du kan være færdig med 32 retter på 45 minutter? Ja. Jeg kan se i kortet, der står hakkebøf af frisk hjemmehakket oksekød. Ja, det gjorde jeg på et tidspunkt, men så hakker den her gået i stykker. Okay. Så nu er det hverken hjemmehakket eller frisk? Det kan man jo godt sige, ja. Hvis, Det der, det er jo 4 dage gammelt, ikke? Ja. Det vil sige, at hele hakkebøf-historien er en løgn. Så er spørgsmålet, om det er til ham eller sovs? Ja. De skal jo bare varmes. Så friskbagte, bagte kartofler. De er jo helt grønne, de kartofler der. Er de vitterlige kogt i går? Ja, ja, ja. Er det så de råstigte kartofler, der ja. Er bagt og pommes frites fra i går? Det er sgu lidt klamt at se på. Synes du, det ser appetitligt ud? Nej, jeg skal heller ikke spise det, sådan som det ser ud der. Fortsæt, jeg skal ikke... Så er der gået 45 minutter. Ja. Hvad er det? Han har lavet 10 retter indtil nu. Så det vil sige 4,5 minut om hver ret. Han mangler 22 retter endnu. Det der hele ideen, det er, at han har 32 retter. Det vil tage ham 1 minut og 24 sekunder at lave hver ret. Det er umuligt. Men der er heller ingen gæster, der gider at sidde og vente så længe på at skal have deres mad. Hvordan går det? Jamen, Der er 3 minutter tilbage. Ja, jeg kan godt se, at det kommer til at knive. For fanden. Det tager lidt længere tid. Jeg lige havde kalkuleret med. En time og 25 minutter. Ja, det er dus med lang tid. Prøv at kigge kort igennem, og så find ud af, ja. Hvad der mangler. Og burger, vingesnisen, mundskud. Hvad mangler du? Hvidløgsbrød. Godt. Så fortæller jeg, hvad der mere mangler. Okay. Du mangler aspargessuppen. Så mangler du carpaccio og oksemøbel. Millionbøf med kartofler. Den står der, ja. Men jeg tror, du glemte den i mikroen. Entrecôte med pommes frites. Ja. 5 retter, du mangler. Ja. Skal jeg lave dem? Ja. Jeg tror, millionbøf er sådan noget brugt noget. Det er lasagne-saucen. Ja, det er faktisk rigtigt. Er du klar? Ja. En time og 47 minutter. Ja. Lad os gå ind og se på det. Ja. Er det her noget at være stolt af? Vil du gå igennem ild og vand for det? Er det mig? Jamen... Bøffer, der er brændte. Ja. Du startede i kokkelærer i 92. Vi er i 2011. Ja. Og det her, det er det, du er nået til? Det er det, det er blevet til, ja. Ja? Ja. Vågn nu ja. Op. Ja, jamen, vågn nu ja. Op for ja. Satan. Jeg står og kigger på noget, som du har taget en uddannelse for. Du kan se en kartoffel, der er bagt i går eller i forgårs. Mm-hmm. Ikke? Den er dårlig. Prøv at se skorpen, den er fuldstændig overdræbt. Det vil du gerne give 208 kroner for, selvom du er på røven. Jamen, jeg må svare være nej, altså. Tak. Vil du ja. Så gå eller blive og spise retten og betale med glæde? Jamen, ja, til de penge, så vil jeg jo nok bare gå. Tak. Ja. Jeg har ikke engang lyst til at smage på det. Får det smidt ud? Ja. Så må vi se, om vi kan skaffe nogle gæster. Så kan vi høre, om de kan lide det her mad. Mm. Får det smidt ud? Ja. Og gør klar til at have åbent i aften, ikke? Ja. Jeg kan godt se, at, at det er for meget. Jeg magter det sgu ikke. Jeg blev heller ikke yngre. Jeg synes, I skulle have en chance til, fordi det var ikke særlig smukt, det jeg så tidligere i dag. Men I talte om byens borgere.
at de kunne lide det her. Det var dem, I lavede det til. Mm. Så jeg synes, det var kun fair. Jamen, lad os da få byens borgere ind, og så lad os høre, hvad synes de. God aften alle sammen. Tak fordi I er kommet. Jeg vil gerne bede om at tage stilling til en enkelt, simpel ting. Pris og kvalitet. Hænger det sammen her? Hvis I synes det, så bliver I siddende. Hvis I ikke er enige, så vil jeg gerne bede om at rejse jer og forlade restauranten. Hvad siger du til det? Skrækkende. Det er da ked af at få at vide. Ja. Du har ikke lyst til at vælge nogen af retterne selv? Nej. I laver mad til byens borgere. Over halvdelen har heller ikke lyst til at spise den. Det kan jo kun gøre bedre. Det tog 8 år at finde ud af. Ja. Men du har taget eksamen, fordi jeg er i tvivl, om du rent faktisk kunne bestå kokkeprøven. Velkommen til kokkeeksamen. Er du tilfreds med dit resultat? Satan! Det dufter faktisk rigtig, rigtig godt. Men er salt gør det med? Der er ikke ret meget smag i det, noget rigtigt, jeg husker at se på. På mit første møde med restaurant Bøf & Salat i Nykøbing Sjælland, oplevede jeg en uengageret kok og et menukort uden sjæl. Er det her noget at være stolt af? Vil du gå igennem ild og vand for det? Jeg må svare være nej, altså. Vågn nu op for satan. Jeg står og kigger på noget, som du har taget en uddannelse for. Nu håber jeg, at Henrik kan finde engagementet frem, for det får han hårdt brug for, når jeg i dag skal teste hans faglige kunde. Jeg er ankommet til Dragsholm Slot. Årsagen til, at vi er her, det er, at Henrik er uddannet kok, men jeg betvivler egentlig lidt, om han ville kunne bestå eksamen, hvis han skulle tage den igen. Hej. Hej. Velkommen til Dragsholm Slot. Tak. Det ser spændende ud. Det ligner min. Har du set den her? Ja. Da du gik til eksamen? Ja. Hvilken klassisk ret trak du herfra? Puha. Det kan jeg skal ikke huske. Nej. Det er rigtigt. Det kan jeg ikke. Det kan du ikke? Nej. Men du har taget eksamen? Ja. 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 Jeg fik papir på det. Okay, det er godt. Fordi jeg er i tvivl. Ja. Jeg er i tvivl om, hvis du røg til eksamen lige nu, om du rent faktisk kunne bestå kokkeprøven. Så en af årsagen til, at du skal herop og kigge på den her bog, det er, nu skal du faktisk op i den igen. Velkommen. Tak. Til kokkeeksamen. Eksamen foregår på den her måde. Du skal trække 2 opgaver. En kreativ ret, og så skal du trække en bunden opgave. Ja. Altså en klassisk ret for kokkebogen. Ja. Så trækker du en konvolut. Lad os se, hvad det er. 2. Kreativ ret. Kalvehjerte. Og nu en bunden opgave, det vil sige en klassisk ret, også til 2 kuverter fra kokkebogen. Og jeg må ikke bruge kokkebogen til den der? Nej. Det er en kreativ? Det er en kreativ opgave. Kreativ, ja. Godt. Jeg tager den her. Hvad står der? Fiskefilet Florentine. Der var du heldig. Det er en af mine yndlingsretter. Var det heldigt? Kender du den? Kender du den? Nej. Klokken er nu 12, og du har 4 timer til at gå i gang. Til det hele skal stå klar. Held og lykke. Tak. Henrik siger, at han er uddannet kok, men det tyder på, at han har fortrængt det meste af sin uddannelse. Jeg håber, han kan lave noget, som i det mindste bare smager godt. Og det vil tiden vise, når han om lidt skal eksaminere sig Claus, som er køkkenchef, og Mads, som er direktør på Dragsholm Slot. Værsgo. Værsgo. Mange tak. Der er da kommet ost på i hvert fald. Ja,
der kommer rigtig, rigtig meget ros på. Altså, jeg kan se, at han har da husket at drøbe spinaten af. Der er ikke noget væske med, så det er rigtigt nok. Altså, så mangler der jo faktisk også duchessen. Altså, den her kartoffelmos, som faktisk kan holde alt det her inde hele vejen rundt om, den er ikke. Jeg synes, at osten er alt for markant her. Den er meget fersk i spinaten også. Mange salt, kan den ikke? Jo, den gør den. Faktisk, der er ikke ret meget smag i det. Nej. Det hele, det forsvinder mere eller mindre. Ja, i osten. I osten. Rent æstetisk er den jo altså heller ikke... Nej, den er ikke særlig flot. Nej, det er den altså ikke. Det bliver lynhurtigt noget rigtigt tjusk at se på. Den er svær at gå til på en særlig appetitlig måde. Ja. Personligt for mig spiller æstetik i en ret også en rigtig stor rolle, og der synes jeg ikke, den lever op til noget, man serverer på en restaurant. Det gik mildest talt ikke særlig godt. Men han har en chance til. Nu håber jeg bare, han udnytter den og får lavet en kreativ og velsmagende ret. For det er hans faglige stolthed, der er på spil. Så er der cirka 5 minutter igen. Det er kalvehjerter i mild flødesovs med rødfrugte, duchesse og spidskål i sorteret i salvieolie. Det dufter faktisk rigtig, rigtig godt. Den mangler lidt temperatur, saucen. Ja, det er lige koldt nok. Gengæld så er det rigtig dejligt tilbredt kål. Der sidder ikke masser af bid og struktur i. Men det er klart kålen, som er den mest vellykkede. Ja, kålen det er rigtig godt. Jeg kunne godt tænke mig, at der har været en lille smule mindre kalvehjerte. Men samme mængde kål og mos. Fordi kalvehjerte er meget tungt og meget intenst. Meget klassisk anrettet. Er en kreativ ret at være? Jeg vil sige personligt, synes jeg, for mit vedkommende, kreativt mæssigt, synes jeg ikke, det er noget. Det er ikke noget, jeg ikke har set før. Så hvis vi skal give en samlet bedømmelse af din præstation i dag, så må det desværre være, at du ikke har bestået. Okay. Ja. Tak. Tak. Ja. Du gjorde sådan her. Kniven for struben. Det var det, der. Jeg er ikke død. Jeg håber, jeg bliver stærkere af det. Jeg tror, Henrik har indset nu, det nytter ikke noget at leve for sig selv længere. Han har forstået, at det er nu, der skal være forandring. Og jeg skal love for i morgen, han får forandring. Og det er ikke kun Henrik og hans menu, der mangler forandring. Restauranten ligner et lavn fra de tidlige 90'er. Glashylderne tager plads i baren. Halvdelen af restauranten er afskærmet af gamle gardiner, og forvoksede planter skæmmer ellers gode lokaler. Alt i alt noget karakterløst rod. Det skal der laves om på. Bøffersalat, det er fortid. Jeg har lavet stedet om til noget, som passer bedre til byens borgere, og som samtidig matcher Henriks niveau. Nu bliver det spændende at se, hvad han siger til det. Burger joint. Spændende. Der er sgu en overraskelse. Sådan, mand. Hold da. Der er sgu sket noget. Det glæder jeg mig sgu til at gå i gang med. Det er første gang, jeg har set dig smile. Jamen, det her, det er sgu herligt. Lad os klæde op. Ja. Og så mødes ude i køkkenet. Ja. En af de største succeser i verden. Bolle, mayo,
icebergsalat, god oksekød, noget ost, tomat, løg, ketchup og en bolle. Skal man lave en anstændig burger, så skal den grilles. Kødet skal grilles. Ja. Der kommer den der røg, fordi fedtet drypper ned på stenene, som så ryger den op, så det får det her vidunderlige smag, der er, når man griller ting. Ikke? Du skal selvfølgelig lære at lave blandt andet mayo, sådan nogle ting selv. Ikke? Ja. Men vi skal have fundet ud af, hvad det skal være for nogle burger. Hvad hedder din mor? Gerda. Gerda. Så skriver du Gerda. Gerda. Skønt. Din tjenerpiger, hvem er du mest vild med? Jeg er vild med dem alle tre. Den første er, hvad hedder hun? Hun hedder Louise. Louise. Hun er en festab, ja. Hun er en festab. Så lige før, vi skulle lave sådan en hangover-burger til hende. Den skulle passe meget fint. Den skal hun fandme have. Så skal vi have blødløg. Blødløg. Og ristet løg. Der skal masser af ingen sovs og masser af peber. Hun skal have et spejlæg også. Det er en god breakfast til. Hangover-burgeren. Hva? Så har jeg det, Sylvia. Sylvia. Hvem er hende? Hvor pokker skal det være? Hvordan er hun? Op i ovnen, ikke? Hun er den gamle matros. Blåskimmel, salat og krydderurter. Gerda, Louise, Sylvia, Sofie, Simone og Burger John Classic. Bøffen, hakket oksekød, 180 gram. Gør ikke hårdt, kunne se, så du fik luften ud. Men man knider den lidt. Når man så kan se, den ligesom begynder at blive glat og homogen, så knatter man ned. Støtter med den ene hånd, drejer. På den måde former man en ensartet, rund, flot bøf. Det, der er vigtigt, det er, at der er ingen sprækker rundt omkring. Det vil gøre, at saften ikke siver ud over på grillen. Ja. Det, der er rigtig svært, det er at få en følelse for, hvor mange skal man lave. Skal man stå og forme dem midt i det hele, så kan man virkelig få travlt. Ikke? Ja. Du skal servere dem i sådan en skøn kurv her. Et stykke bagpapir. Sådan der. Der begynder at komme en lille smule farve rundt omkring i siden. Det tager en til at vende hakkebøffen. Den markerer, at den ligesom har løsnet sig. Op i et go. Vender den rundt. Sådan der. Den skal have en gang færdig. Salt. Mayonnaise på bollen. I bunden. God klat. Icebergsalat. Kan man ikke lave de boller selv? Man kunne godt gøre et forsøg, og det er et godt spørgsmål. Men der er ikke noget, der kan erstatte den i min verden. Sesambollen, den er bare fantastisk. Altså, jeg har prøvet et par gange. Jeg kan ikke ramme det her resultat af den luftighed, og den bliver sprød. Så jeg vil sige, køb bollen. Bøffen, ovenpå. Emmentaler. En lille smule løg. Ja. Tomater. Og der må godt komme noget på. Ja. Til sidst, ketchup på toppen. Det her, det er så din mors. Det er Gerda. Det er Gerda-burgeren. Smag på den. Dejlig saften. Hjemmelavet mayonnaise. Årsagen til, at først snitter iceburgeren lige til sidst, ellers ligger den og bliver brun. Det skal være meget delikat, når man tager den der ordentlige bid, ikke? Næste burger. Blåskæbbet. Smuldrer den. Grøn endive. Lidt skråt, ikke? Så tager du agurksalaten, der er saltet. Det var en Sylvia. Den er rigtig god. Er den juicy? Bare fandme juicy. Guacamole. Avocado. Det kommer lidt chili i. Koriander. Ruller. Det gør, at juicen bliver frigivet. Smager den til. Sofie. Den er lidt kinky, den her. Simone. Den her skal også være bacon. Rødløg, der er kogt ind med eddike. Hvad gør nogen på? Pickles. Hjemmelavet. Rødt stegt bacon. Sådan der. Så kan man se, hvad der er nede i den. Den smager godt. Det er Louise. Nogen på. Sådan. Den sidder jeg lige i skabet nu. Hold da kæft. Den bliver der så mange af. God morgen, vi skal skulle til at holde åbne om morgenen også. Nu skal du bruge din tid på at finde ud af, hvordan organiserer du dig, sådan så at du kan køre et service. Så bakker du rigtig godt op, og så i morgen, så begynder dit nye liv. Ses i morgen. Ses i morgen.
Jeg var sørme nervøs den her gang. Det har jeg ikke prøvet før. Først nedbryder jeg en kok. Så fortæller jeg ham, at han ikke er værdig i sin uddannelse. Så tager jeg jakken fra ham og giver ham en burger joint. Men hvor var det fantastisk at se, hvor lykkelig han blev. Altså, han kunne slet ikke holde det tilbage. Han begyndte bare at smile og grine. Men han tager fejl, hvis han tror, at det herude det er nemmere. Fordi det er det ikke. Lige om lidt, så er I åben. Jeg er totalt undervurderet hele situationen. Er du tilfreds? Satan! Kastet løgn skal ikke på først. Er kold ost lækker? Nej, stop. Nu op, mand. Er det noget, I har lyst til at komme igen for? Har I ikke lyst, så rejser jeg og forlader restauranten. Midt på gågaden i Nykøbing Sjælland ligger restaurant Bøf & Salat. Her går det rigtig dårligt. Velkommen til kokkeeksamen. Og kokken Henrik har glemt, hvordan man laver mad. Hvis vi skal give en samlet bedømmelse af din præstation, så må det desværre være, at du ikke har bestået. Kniven for struen. I går lavede jeg hans sted om til en burger joint. Det er første gang, jeg har set deres mine. Nu er spørgsmålet bare, om han kan levere det, der skal til, for at gøre gæsterne tilfredse. Jeg kan godt have min tvivl om, hvordan det kommer til at gå i dag, fordi nu har han i 4 dage sagt, jeg vil gerne fremgang. Dagen efter, så er han gået tilbage. Sandhedens time nu. Nu skal han bevise, ikke snak. Morgen. Godmorgen. Så laver du pomfritter? Nej, ja. Arbejde. Det, du er travlt. Ja, det har jeg. Så har du hængt dem op her, kan jeg se. Ja. Det er meget smart. Hvem er pigerne her, kommer i dag? Louise. Og Sofie og Sylvia. Jeg kan se, hvem er det? Er det Gerda, der sidder derovre? Det er min mor. Okay. Så holder hun øje med dig. Ja, det gør hun. Så må du hellere tage dig sammen. Ja. Hva? Så skal jeg måske testspise en burger. Jeg er lidt sulten. Hvad for en kunne du tænke dig? Ja, det... Ja. Jeg tror... hvem var det, der var fest af dem? Det var det med spejlægget. Er det Louise? Det er Louise. Så vil jeg gerne spænde Louise. Godmorgen. Godmorgen. Hej. Og hvem er du? Jeg hedder Louise. Hej Louise. Hej. Så er det dig, der står her. Har du set, hvad for en burger du er? Ja, jeg har godt lige kigget lidt på den, men som også spændt. Er du tilfreds? Ja, det er sådan, vi har skrevet den op. Er du tilfreds? Jamen, det var jeg i hvert fald ikke over. Det smager. Nej, er du tilfreds med det her? Ja. Ristet løg skal ikke på først. Man lægger altid ost på burgeren. Er kold ost lækker? Nej. Så kommer de ristede løg ovenpå, spejlæg, salt ovenpå ægget. Og når du lægger den her bolle op ad den her side her, hvad er det, jeg gør? Jeg skal vende den rundt, så har jeg snask på min bolle, hvor jeg skal sidde med min hånd. Derudover, så synes jeg, det er sørgeligt, at du allerede har afviget fra kurven. Her, nu bringer du det ned, gør det lidt ordinært. Sådan noget minde til bøf og salat. Mm. Er der flere jalapenos, der er hakket? Nej. Er der mere druergård, der er snittet? Nej. Hvad med chilien? Er der mere af det? Nej. Nej. Jo, godt. Der er mere, men der godt. Er... Er der flere løg, der er hakket, snittet? Nej, men jeg har løg her. Hvad med agurksalat? Er der mere af den? Ikke endnu. Nej. Du skal være en succes. Ja, men jeg... Tænk som en succes. Forbered dig, ikke? Det handler ikke bare om at stege en bøf. Det gjorde det i dit gamle liv. Mm. Det duede ikke. Nej. Han har totalt undervurderet hele situationen her. I hans hoved, der er en kok. Han har tænkt, det her, det kan jeg finde ud af til hver en tid. Men det kræver organisering, strukturering, og så kræver det, at man er klar, når gæsterne kommer. Bum, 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 bum. Det er burgerkulturen. Sådan skal det være. Han arbejder som en kok, der ikke har forberedt sig. Længere er den ikke. Henrik. Er du ved at være med? Ja. Ja. Kald alle tøserne ind i restauranten, og så mødes vi derinde nu. Ja. Godt. Så er jeg inde i restauranten. Det nye menukort. Hvad siger bullerbassen? Jamen, det er da overskueligt. Ja. Det er flot. Den måde, det fungerer på, tøser, det er, når kunderne kommer ind ad døren. Hej, hæng jakken. Ja, sæt jer derovre. Det skal være lidt kække. Frem med smilet og være på. Vi har 5 burgere. De er heroppe på tavlen. Jeg kommer ned til jer om 2 sekunder. Men hvis der er nogen, der begynder at pille ved dem heroppe, så rører de ved originaler. Fjerner de din guacamole, så er det ikke dig. Rører de ved dit spejlæg, så er det ikke dig.
Og der er ikke nogen, der skal røre ved. Fordi hvem er Gerda? Det er Henriks mor. Det er Henriks mor, og hun står derude på væggen og holder øje. Held og lykke. Tak. Lige om lidt så er I åben. Der er små 6-7 minutter. Den første, det er din mor. Det kan ikke være bedre. Jeg beder til, at han ikke har undervurderet situationen. For det kræver grundig forberedelse, hvis man skal have en chance for at følge med. Jeg er næsten nødt til at have et eller andet sted, jeg skal line bollerne op, når de er færdige. Hvad gjorde jeg i går? Ja, du legner den op her. Ja, og så må du finde ud af, hvad skal den rækkefølge være. Allerede nu, der står du og venter på nogle burger. Du ved i sekundet, du har lavet burgeren. Hvor skal du så lægge de burger? Dem lægger jeg her. Godt. Det handler hele tiden om at være bevægelse og arbejde, ikke? Ja. Okay, chef? Yes. Godt. Det var august. Stop. Er det blåskim? Ja. Gerda, hvad står der der? Emmentaler. Emmentaler, det er... Bestik. Så bliver vi det med tallerkenen. Der skal ikke bestik til. Der skal slet ikke. Kører det der. Den bliver ikke serveret på en tallerken. Nej, den bliver serveret sådan her. Okay. Okay? Jo. Sådan. Ding. Og det er, hvad for en burger er det? Det er en Gerda. Ja. Det er godt. Det der, det er en god burger. Det får man altså sjældent. Er der salt på bøfferne? Nej. Så kom salt og peber på bøfferne. Er det grillet sort bacon, eller er det bacon? Det er bare bacon. Er det fordi, du ikke har mere pickles, så du ikke har mere på? Nej, jeg har mere. Okay. Det er første bid hele vejen rundt. Der mærker man så ikke pickles. Skal jeg give den en ordentlig... Nå, men det skal bare være ligesom i går. Ja, det er jo klart. Hvis du skal tage skålen hver gang, du skal flytte rundt, alle skålene bliver meget belortet. Prøv at stoppe. Så gør du sådan her. Tag pickles op på. Løfter det herover, bruger fingeren. Sådan der, ikke? Okay? Baconen op. Done. Kør. Jesus, mand. Værsgo. Så giver du dem bongerne. Du er nødt til at hjælpe dem. Ja, det er dem her. På tre. Så er vi nået til sandhedens time. Hvad siger byens borgere til den nye burger joint? Hej alle sammen. Hej. Det endegyldige spørgsmål, hver gang man er ude at spise, det er jo altid, hvad koster det, og hvordan er kvaliteten? Og vi kunne egentlig godt tænke os at vide, 65 kroner for en hjemmelavet burger, er det noget, I har lyst til at komme igen for? Hvis I har, så bliver I siddende. Har I ikke lyst, så rejser jeg og forlader restauranten. Værsgo. Skal vi så ikke klappe? Jeg gjorde det sgu. Nej, du gjorde det. Jeg gjorde det sgu. Ja. Har du sagt farvel til det her med at være bøfhus? Nej, jeg vil ikke sige, det kan det godt være, at jeg vil sætte en enkelt stik på. Ja. Hvis du begynder at sætte bøffer på eller gøre noget andet, så kommer der stilforvirring. Hvis du vil gerne have dit liv tilbage, så skal du holde dig på måtten. Ja. Så har du en venner. Byens borgere, de er vilde med det. Men den sande kamp, den foregår stadig herinde i hans hoved og i hans hjerte. Han er ikke konverteret endnu. Jeg håber, inden jeg kommer tilbage, at han forstår, at det her, det er vejen frem for ham. Men han har nogle dæmoner, han skal med. Jeg er tilbage i Nykøbing Sjælland. Sidst jeg var her, der hjalp jeg Henrik med at lave sin forretning om til en burger joint. Jeg er i tvivl. Er den der stadigvæk? Goddag her. Goddag. I får jeres slag kort? Ja, vi har sgu ikke noget at lave. Nå. Nu må være sidst på måneden. Nå. Og sådan noget af stil. Så er du vel tid til at lave en burger til mig? Det kan du tro, jeg har. Værsgo. Tak. Det ser jo godt ud. De har beholdt konceptet. Der står stadig de skønne kvindenavne på burgerne. Dog, karrysuppe, den er jeg ikke så stolt over. Så helt slip har han ikke givet. Jeg er i humør til en Louise. Nej, bare i ånden. Hvordan har det gået her? Jamen, det har jeg, der var lige i går og i dag, det har knivlet, så har det gået pænt, faktisk. Ja, ja. 20-30 stykker sådan. Hvad er favoritten af burgerne? Det er Louise og Sophie. Er det rigtigt? Jeg ja. Kan se, at han er på at gå under for karrysuppe. Ja. Hvad bliver så det næste? Bøf med bernæs? Det ved jeg ikke. Kan du ikke gøre mig en tjeneste? Nu går du ud,
Ja. Når du bestiller, så starter du bare med at sige, at han vil gerne have en bøf med bearnaise. En bøf med bearnaise? Det har vi ikke. Nej. Han så lige fra ham for dig. Jesus Christ. Kajsuppe. Det er det, jeg siger. Hvad bliver det næste så? Nu har jeg jo kajsuppe, som jeg lige godt kan. Men du har tilfældigvis også nogle bøffer liggende? Nej, men altså... Og tilfældigvis... Du har fået en hakbøf med bearnaise, som du vil have. Okay. Bøkker er kommet for at blive. Ja. Ingen tvivl om det. Okay. Så lav mig verdens bedste Louise Burger. Ja. Så jeg kan begynde at tro lidt på dig igen. Ja. Ikke? Uden bearnaise. Uden bearnaise, tak. Skønt. Og I bruger bestik? Ja, jeg bruger mig ikke selv om at sidde der mellem med fingrene. Tak. Jeg er stadig for... Det er bare i orden. Nå, nu kommer der gæster. Der er andre end mig, der sætter pris på en veltillavet burger. Velkommen. Tak. Og han husker stadig at komme mustersovs på. Det er skønt. Den er skøn, svag, lyserød indeni. Dejlig krydder. Man kan lige præcis mærke det bløde løg. Spejlægget er perfekt. Det skal være sådan, at æggeblommen den lige bløder ud. Den sidder sgu lige i skabet. Det gør den. Altså, jeg kan godt anbefale Louise Burger. Hvordan smagte den? Skide godt. Jamen, jeg skal ind i det her. For satan! Det var også favoritten. Hold nu op, mand. Det smager skide godt. Det gør det da. Så det kan du fandme godt være stolt af. Så jeg fatter ikke, hvad kajsup det skal lave på sådan en der. Den her tager vi sgu bare af. Har du fået mere fritid til dig selv? Altså, noget af det er jo meget nyt, det hele, ikke? Du smiler mere, end du gjorde hele sidste år. Der er jo, men altså, det er meget nemt og overskueligt, ikke? Det er det virkelig. Så du har fået et bedre liv? Ja, det har jeg. Okay. Ja. Husk nu, hold på det, ikke? Ja. Som vi gør på Amager, ikke? Vi ses. Ja, vi gør. Ha' det godt. I lige måde. Skøn burger. Virkelig god burger. Men han skal blive ved med at give den gas derinde. Han skal blive ved med at kæmpe. Det tager tid, før man vender en by til at forstå, at de har fået et anstændigt beværtning, der kan lave burger. Det er hundæde. Det kan jeg få til 49,5 på en motorvejskro. Nej, for fanden! Det er ikke fuldt op, når bordet er på mig. Kan jeg fuldstændig smadre? Så det er tredje bord, det er kikset ved. Find ud af, hvad du vil med dit liv, ikke?